Hej med jer derude bag skærmene, og velkommen til endnu en video fra Panelet Bedømmer, programmet, hvor vi præsenterer og giver en bedømmelse af alle sangene fra årets Eurovision. Jeg hedder Simon, og med i det virtuelle studie er Daniel fra Good Evening Europe, Michael fra MelodiGrandPrixFans.dk og gæstepanelist Alexander. Hej til jer alle sammen. Vi er ikke alene om at bedømme årets sange. Der er i alt 13 personer med i årets panel, som du ser på skærmen her, og alle karakterer bliver vist til sidst i videoen. Vi skal en tur til landet, som vi efterhånden må kalde The Land of Crazy and Party, for efter at Katia sidste år indførte begrebet om stemningen i sit bidrag, ja, så må vi bare konstatere, at årets sang fra Finland er nærmest endnu mere crazy og party. Windows 95-man hedder karakteren med de meget korte denim shorts og er en persona, som den 38-årige visuelle artist og DJ Teemu Kaistari har skabt med inspiration fra 90'erne, og det kommer man jo nok ikke udenom, når man vælger at tage det navn til sin persona. Bidraget No Rules er skrevet af Windows-manden selv sammen med Henri Pispanen, som også synger med på nummeret, og Jussi Røyne. Sangen var et af 7 bidrag i årets UMK-finale, og den var ikke spået mange chancer i den finske finale, og slet ikke efter at juryerne havde den på sidste pladsen, hvor kun UK gav den topkarakteren 12 point. Det var måske et forvarsel for No Rules, fordi jurystemmerne talte kun 25%, hvorimod publikumstemmerne talte 75%, og der fik sangen hele 285 point, hvilket var nok til at stryge fra sidste til førstepladsen og dermed vinde UMK og turen til Malmø. Lad os se, om det kan blive lige så crazy a party og måske gentage sidste års anden plads. Vi skal kigge på Windows 95-man og No Rules. Ja, det var noget af et ægte throwback til 90'erne med slørede logoer i videoen, for man må jo ikke vise varemærker og den slags, så alligevel er der lidt rules, selvom der er no rules. Daniel, du er barn af 90'erne, og jeg ved, du var pjattet med Katia sidste år, så kan Windows 95-man gøre dig lige så glad i år? Nej, det kan han ikke. Altså, jeg har tidligere om mange andre sange i den her semifinale påpeget, at der var tale om, at der var blevet leveret nogle bidrag, hvor der simpelthen ikke blev givet ordentlig gas. Det skal jeg edderrød love for, at Finland kompenserer for her. Altså, hvor at, de fleste af de andre sange, i, særligt i denne her halvdel, mangler en 20-30%. Altså, så har den her jo altså 5.000% for meget. Der er fuld knald på alting. Og desværre er jeg også derude, hvor jeg synes, det kommer over, og det bliver lidt en parodi, det her. Altså selve karakteren Windows 95-man, han er bare irriterende. Hans sanger er langt bedre og tilfører langt mere til sangen. Og det siger han der om en sanger, som bestemt heller ikke synger rent. Men det er der måske bare heller ikke behov for i et univers som det her. Altså, jeg synes, melodien er catchy. Og det er ligesom det, der er ved det, og jeg har irriterende mange gange haft gået rundt og har sunget No Rules, og det irriterer mig lidt. Jeg synes, at Windows 95-man, han bliver enormt irriterende. Han springer sådan lidt rundt som en elev fra specialklassen, der sned sig med på en skoleudflugt, og hvor Cardia, synes jeg, var enormt god. Han mestrede det her kontrollerede kaos. Så det her, det er bare ren kaos. Og det ender med at irritere mig så meget, at når jeg ser det live, så kan jeg faktisk ikke rigtig fokusere på sangen, og det ender med at trække rigtig, rigtig meget ned på den samlede karakter. Det var ren kaos ifølge Daniel. Alexander, er det lige så kaotisk for dig, eller hvad synes du om Finlands sang? Ja, altså kaotisk, det kan man ikke komme ud om, at det er. Det er der ingen tvivl om, men altså, jeg er gået lidt igennem en rejse med den her sang, fordi altså, da den vandt, der var jeg ikke særlig glad for den, og der var jeg enig med det, Daniel sagde om, at han bliver for irriterende. Men det,
sang, den har så vist sig at være en af mine grower i løbet af sæsonen, og nu sidder jeg faktisk og ser med på den, og synes faktisk, at han er ret sjov. Sådan lidt kikset, men på en charmerende nok måde. Lidt Stefan Raab-agtig fra 2000, men på en likeable måde. Og så har jeg også bare endt med at kunne lide sangen som instrumental, og ja, det bliver sjovt at se den. Det bliver sjovt at se i de 3 minutter, i hvad der er en, i hvad jeg tror vi godt, i hvad jeg godt tror vi kan blive enige om, er en lidt undervældende halvdel i anden halvdel. Der tror jeg den bliver et skægt indslag. Et skægt indslag her i en lidt undervældende anden halvdel. Michael, er det lige så skægt for dig? Ja, det er. Og det burde det slet ikke være. Fordi i virkeligheden burde jeg slet ikke kunne lide den sang her. Fordi det er alt for pjattet og alt for skævt og alt for underligt til, at jeg i virkeligheden burde synes om den. Men sådan har jeg det bare ikke med den. Og i modsætning til sidste år, hvor jeg endte med at give rigtig god karakter til Kaja og endte med at komme til at elske den og godt kunne se, hvad det var, der var godt ved den, så var jeg bestemt ikke begejstret dengang fra starten. Men det var jeg faktisk den her gang. Jeg har ikke været igennem nogen rejse. Med det samme, jeg så sangen i UMK, så var jeg bare fanget. Jeg tænkte bare, det der, det holder sig behandlet. Og jeg synes faktisk, det hænger sammen. Fordi jeg synes, hele det her no rules budskab, der giver det bare super god mening. Så selvfølgelig skal han da optræde i hudfarvede underbukser. Og selvfølgelig skal han da have fyrværkeri i bæltet, altså. No rules. Jeg er solgt. Det er godt, du er solgt, Michael, fordi det er jeg ikke. Man kan behandle den her slags bidrag på 2 måder. Enten tager man det alvorligt og analyserer det, eller også tænker man, at det kun er sjov og ballade. Men hvis man kun tænker på det som sjov og ballade, jamen så er vi lidt tilbage i de der år i Eurovision, som jeg synes stak fuldstændig af med 2008 som skrækeksemplet på Dustin the Turkey og Vodka og hvad der nu ellers var med det år, som bare er lidt, ej, åh, puh. Og jeg blev bare nødt til at sige, at det her, det er ikke godt. Det er det altså ikke. Jeg kan sagtens være med på, at den har nogle catchy elementer og det ene eller andet, men altså, jeg ved ikke, jeg ved godt, det ikke er mig, der er jury, men jeg bliver nødt til at tage en juryhat på og sige, hvad er det for nogle elementer, som den her har, som skal kunne tiltale mig. Og jeg var ung i 90'erne. Det var vi et par stykker i panelet, der var. Og der var mange forskellige sounds. Det her, det er jo den der sound, som alle de der parodier var dengang, og så åbenbart er blevet taget op igen. Hvis der er nogen af jer, der kan huske Günther, et navn, jeg ikke troede, jeg skulle nævne i forbindelse med Eurovision. Altså ham der med Ding Dong Son, Ooh, You Touch My Tralala. Det er der, vi er. I øvrigt er Günther en figur, som jo blandt andet er opfundet af Anders Vredhoff, som jeg lige bliver nødt til at give et shout-out til her, fordi ham skal vi også tale om i anden semifinal, når vi skal snakke om Østrig. Og igen, så har vi pludselig en sammenhæng til Eurovision. Men Günther var en parodi. Det var ikke godt. Det var bare sjovt på sådan en lidt tokrummende måde. Og det bliver det her også. Altså, jeg håbede lidt på, at vi var færdig med de her joke entries, der bare kommer for at være noget, der skal tage pis på det hele. Og så bliver jeg nødt til at nævne nogle af de her, altså klichéerne står i kø i teksten. The heat of the night, the thrill of the fight, don't care if it's wrong or right. Hold nu op, hvor er det bare hævet ud af alle klichéskuffer. Altså dengang brugte man den til at skrive kærlighedssangen på. Men nu synes han åbenbart, at han skulle have dem alle sammen med i samme sang her. Nej, altså der er bidrag i år, som bare er bedre til at dyrke 90'er-stilen, så selvom jeg medgiver den der lille grad af catchiness, så kan jeg altså ikke svinge mig op til at synes, det her er fantastisk. Nå, så kom jeg af med det, og det havde jeg lige brug for. Lad os i stedet for mig kigge på nogle karakterer. Daniel, du får lov at lægge ud. Jeg synes trods alt, at den er catchy nok til, at den skal svinge sig helt op på 5 point. 5 fra Daniel, Alexander, din grower i sæsonen. Hvad skal den have? Den skal have en 8. En flot 8 fra Alexander. Så må jeg kopiere Daniel og med fuldstændig de samme argumenter give den her et 5-tal. Michael, jeg fornemmer, at du er begejstret for den her. Ja, sidste år gav jeg cha-cha-cha 12 point. Og den skulle jeg lige lære at elske. Den her elskede jeg fra starten. Så 12 point.
En flot topkarakter fra Michael, og hvis vi kigger på hele panelet, jamen så er der faktisk et par stykker mere af de tocifrede karakterer fra resten af panelet, men der er også lidt i den lavere ende. Men alligevel, når vi tæller det hele sammen, så bliver der faktisk pæne 83 point, som vi skal sende nordøst på op til Windows 95 Man og Finland. Det var noget, der var rigtig crazy og party fra Finland. Der kommer en ny video fra os igen i morgen, hvor vi finder ud af, hvordan panelet ligger i bedømmelserne af denne sang. Vi ses igen i morgen. På gensyn.